Du har tvunget os til at spille det her spil, jeg ikke aner hvad. Ja, og jeg ved jo heller ikke helt, hvad det her jeg spil ved det ikke, går ud det er. På. Jeg aner ikke, hvad det er, vi skal. Jeg ved bare, vi skal samarbejde, og så skal vi sådan gøre et eller andet. Prøv at se om bag med min blæ. Ej. Hvordan har du kunne det? Ja, jeg var bare presset til. Kom her, Leif. Kan vi rykke den her bænk her? Kan man tage den her bænk her? Ej, hvor ser det bare. Prøv at se dine små ben, Kasper. Det ser virkelig koks ud. Jeg tror ikke, vi skal derop. Det er virkelig svært at styre den her figur her. Hvorfor har jeg en så stor røv? Altså, sådan der. Bare lige sådan der. Okay. Hvorfor er mine ben så små? Måske vi skal tage de her klodser her. Kom. De skal have den her vej, Kasper. Den her vej. Kasper. Okay, vi bygger op her. Jeg kan næsten komme op. Ja, kom så. Ja. Ja, du kan godt, Leif. Altså, jeg fatter virkelig overhovedet ikke en skid af, hvad det her det går ud på. Kasper, nej. Nej. Ej, det var dumt. Jeg river alt det, jeg kan. Kom nu, Kasper. Kom nu. Op. Skub mit røv på. Leif, jeg får dit røv i hovedet. Leif. Der er en dør herovre. What? Ej, det siger du ikke. Bare ryk den, mener du det der? Ej, hvor dumt. Der er en dør der også. Kom. Vi skal bare rykke den her. Sådan der, piger. Oj. Du kommer ikke videre, du gør ikke. Kasper, giv slip på mit hoved. Kasper. Prøv at se, om du kan tage mig i min nipples, Leif. Morten. Du har fat i min nipples, Leif. Ah! Hvordan skal jeg så komme derover? Hey, hvordan skal jeg være med dig? Leif, hvordan er du kommet derop? Hvordan er du kommet derop, Leif? Hvordan genfører man det? Jeg aner det ikke. Nej, du skal ikke noget med den der bænk der. Jo, den skal rykkes over, så jeg kan komme op. Nej, nu giv slip på den der bænk, Kasper. Leif, vi efterlader Kasper. Kom, hinanden. Jeg river alt, hvad jeg kan. Jeg har aldrig ridet mere i mit liv end det her. Vi skal jo der på en eller anden mærkelig måde. Skal vi ikke bare op ad trappen her, eller hvad? Jeg gider ikke give dig. Det der ser meningsløst ud. Skal vi ikke bare op her, eller hvad? Vi skal ikke rykke det mere, Morten. Vi skal ikke rykke det. Morten, du kvælser mig. Den skal ikke rykke. Han har ikke fattet spillet. Nej, han fatter ikke skid. Jeg holder ham væk. Kan du se trappen her? Ja. Hopper du op der lidt bedre et lejbe? Hvorfor er det, jeg ikke kan komme op? Nå, så skal jeg hoppe op på toget, eller hvad? Jeg bliver bam, her. Bam. Sådan der, ikke også? Og så, Leif, så hopper du bare lidt derover på det andet tog. Hvordan skal vi så komme op, Morten? Jamen, det ved jeg da heller ikke. Så var der nede og kigger på mig. Hey, ja, gå du ind, Leif. Ja, prøv at gå ind, Leif. Det hele er op til dig. No pressure. Nice. Har vi vundet? Var det det? Jeg kan ikke rigtig mere herude på terrassen. Jeg tror bare, hun er så må I finde ud af, hvad I så gør. Se her. Wah! Yes! Yes! Og se her. Jeg fik seriøst en pæl i hovedet. Det gjorde mega nas. Yes! Du er så dygtig, Morten. Damn. Jeg tror bare, vi skal hoppe ud over kanten her. Ej, det tror jeg simpelthen ikke. Det er mærkeligt. Okay, vi prøver så. Ja, vi skal. Så stiller du den der. Sådan der. Så. Leif, hun skød sig bare fremad. Du ligner en handyman med den her kasse, Kasper. Jeg står i blæ. Du ligner bare sådan en rigtig mand med den her kasse her. Hvad fanden laver du? Ja, hvordan ved du, den skal op? Nej! Jeg vil med! Hvorfor skal jeg gøre alt arbejdet, helt seriøst? Jeg gør alt arbejdet, føler jeg. Åh, med den. Der. Du er så dygtig, Morten. Leif står bare klar med den der kasse, der er sådan helt glad. Kassen er over på den der. Du ligner faktisk lidt sådan en bamse, for bamse er kylling, Morten. Mener du det? Nej. Kasper. Morten, hvad f*** har du skudt dig selv til? Kan du ikke lige komme og redde mig, Kasper? Hvad har du lavet, Morten? Jamen, jeg ved heller ikke lige, hvordan det skete, det her. Altså, kom nu, Kasper. Red mig. Jeg kan ikke. Altså, hvad fanden har du lavet? Jeg ved det virkelig heller ikke. Pas på dig selv, Morten. Det var det værste minut nogensinde i mit liv, det der. Hvem kommer først? Ej! Det er det første, det går. Ja, det er det. Vi er ørkenen nu, venner. Nej. Jeg kan ikke lide ørkenen. Prøv at se de der grimme træer. Hvor langt. Godt gået, Kasper. Hvad laver I? Det er meget hyggeligt, det her. Ej, jeg kan slet ikke magte at ryge ned herfra. Nej. Og så ryger jeg selvfølgelig ned. De der pølseben, der bare hopper rundt. Jeg har klaret den.
Ja, sport. Så prøver vi bare igen her. Ja, Kasper står bare stolt derhen, bare sådan. Jeg har klaret det. Wow! Wow! Shit! Wow, jeg er lynet lige nu. Alive, er du med live? Men hvor kom det op? Oh my god, der kommer en film. Prøv at se. Hvad skal vi? Hov, vi skal se, hvordan man gør. Hov, skal jeg seriøst holde den her hele tiden? Jeg gider ikke holde den her. Så vi skal lave yoga, eller hvad? Jeg fatter ikke noget. Ja, jeg tror, den viser os, hvordan vi laver yoga. Åh, Kasper, du har næsten styr på det. Jeg får bare sådan din puha i hovedet. Læg armene op, og så trækker du vejret. Sådan der, og så... Kom nu! Kom nu! Yes! Du skal tage armene op sådan her. Sådan her, live, og så op. Ja, og så op. Yeah. Først armene op, og så op, op. Hey, der er en ny video. Climbing higher. To get even higher, you need to jump before the edge. Raise your Og jeg er der næsten, kom, giv mig lige et skub i numsen. Sådan der. Først armen op sådan her, og så op. Armen op, og til løb. Armen op, og så ned. Prøv at se, det er det eneste, jeg kan få armen op. Nej, det er fordi din arm er for kort. Og så løft den fede krop, sådan der. Yes, girl! Yes, girl! You did it, girl! Ej, hvor ser du facen ud, det der. Leif, du skal helt op med armene. Helt op. Sådan der! Kan det blive pinligt, det der? Det er virkelig pinligt. Prøv lige at se også, vi har bare mistet det her spil her. Jeg er op nu. Du er ikke op. Hvad så, gutter? Sådan her, kom her, sviske først. Nå, så skal vi bare lige rykke den lidt her. Jeg skal bare vælte op. Nå, de store dyr. Hvad laver? Sådan der! Yes! Sådan der. Så... Ej. Nej, men Kasper, kom lige, vent lige om, og så giv mig et lille hånd her. Kom nu, please. Ej, seriøst. Kom nu, please, Kasper. Bare tag fat i mit hoved. Det gør jeg ikke noget. Tag fat i dit hoved? Kom nu. Kom nu, Kasper. Jeg falder jo ned, goddammit. Jeg kan næsten ikke holde mig mere. Kom nu. Ja, tjafat. Hiv. Kom nu, Kasper. Hold lige, jeg river dig i hovedet. Ja! Hallo, I skal lige vente på mig. Det er det her, Hvad er det? Ej, hvor så det dumt ud, det der. Vi vil hjælpe mig. Det går bare der. Okay, vent lige. Jeg glemte at hoppe. Sådan der. Så, kom. Har du mit hoved? Det ved jeg ikke. Har jeg? Nej, du havde overhovedet ikke mit hoved. Ej, rip. Ej, Morten, kom nu. Jeg hænger og dingler her. Jeg har ikke sådan helt vildt meget lyst til at hoppe mit hoved op i den der numse der. Det ser virkelig ikke særlig rart ud, at der bare sådan er puha i din blæ. Ej, det må du stå, Morten, for helvede. Ej, jeg kan ikke det der. Det er helt ræb i en blæ. Ej, jeg kan ikke. Jamen, jeg gør alt, hvad jeg kan. Kom så, kom nu. Kan du stoppe? Stop bare. Ej, jeg kan ikke. Kom nu. Kom nu, Morten. Okay, jeg prøver lige igen. Bare kan slip. Bare kan slip frem for hende. Prøv at lade mig. Se her, nu gør jeg det. Se her. Hvordan fanden gjorde du det? Jeg griber dig. Kom. Kom her, Kasper. Kom. Tag fat i rebet, så svinger vi os ud over. Hvad mener du? Tag fat i rebet. Skal vi alle holde fast i det her reb? Ja, så svinger os. Åh nej, jeg kan slet ikke magte det her. Okay, klogt. Kom nu. Nej. Okay, det gik slet ikke godt. Døde I alle sammen? Ja, okay. Jeg tror, vi skal den der vej på at kigge på mig. Ej, mener du det? Kunne vi bare hoppe den der vej hele tiden? Ja. Op med armene. Er du klar, Leip? Op med armene. Ja. Og så løber vi bare. I kan sagtens ramme plads. Morten, slap af. Ja. Morten, slap af. Jamen, jeg er sådan ved at gå helt i panik. Yes. Morten, prøv at stille dig hernede. Stille dig hernede. Okay. Så bare lige blive stående der. Det er en måde, hvor man kan... Så kan man bare lige... Oh my god. Prøv at se, jeg kan løfte bygningen. Prøv at se, hvor stærk jeg er. Morten, det er fordi, vi gik væk. Du bliver bare lige dernede. Så bare løft. Oh nej. Jeg klarer ikke det her. Det er den måde, jeg kom op på. Jeg klarer ikke det her. Kom nu. Ja. Har vi seriøst klaret banen? Ja. Har vi gennemført det, eller? Ja, vi har gennemført det. Mest på grund af mig nok. Jeg åbner døren sådan her. Så. Nej, du skal åbne døren. Ej, det er sådan VIP-område, der er fjernsyn og alt muligt. Kan man tænke det? Ups, okay. Vi tager fjernsyn med. Ej, vi ødelagde klasset.
Ej, ja. Ej, så kan vi lige sove her. Jeg er virkelig også træt efter alt det her. Hold da fast. Ej, jeg kan magte heller ikke mere nu. Morten, se det din seng, jeg har her. Ej, Kasper. Det er bare... Din karakter, det står som sådan en tyk, gammel mand. Når du står sådan her. Jeg kigger ned. Du ligner sådan en voksen baby. Folkens, tusind tak fordi I så med i den her video. Husk at abonnere, det er gratis, nemt og lækkert. Og husk at følge Kappa Live. Der er link i beskrivelsen. Og vi ses i den næste gaming video. Adios amigos.